Hej alle sammen, og i dag der skal vi, der er det starten på en ny serie. Og så er det jo, så er det jo, ja, det er en serie, hvor vi åbner keys. Og så, ja, det her er min kist. Vi åbner keys, og så skal vi så, ja, gå rundt og åbne dem, og så skal vi kæmpe til sidst. Bare lad os gå i gang. Nej. Sko-key. Sko, jeg vil have nogle sko. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag der sidder vi og spiller med Patrick og Bertil. Og det der vi åbner nogle keys. Jeg kan ikke finde den, der hører til her. Det her det er faktisk helt Det ret gode sko. Jeg prøver bare for en, der hører til lige her, Patrick. Det er blusen. Den hører til... Jeg har fundet blusen. Den er inde i det der hus, Bertil. Og så skal jeg finde... Ja, jeg tror også, at jeg vil gå ind på blusen. Der, bluse. Kom ind. Og kom on. Jeg har allerede fået OK gode sko. Den der viser ikke til nogen. Jeg kan ikke åbne den. Nej, det er fordi du skal... Nej, det er ikke den der. Jeg har faktisk fået OK gear. Jeg kan stadig ikke åbne den. Bukser, så finder jeg lige... Nej, pil her. Pil. Det er fordi, du har taget den forkerte, så... Nej. Ej, hvad nåede det? Jeg får 64 pile. 64 pile! Så nu åbner du den. Hvor sagde jeg det egentlig? Okay. Det er stadig godt. 64 pile, det er fint nok. Eller fint nok, det er det bedste, man kan få. Bukser der. Og han har fået et par en læderbluse. Hvad gør den her? Det er svært. Det skal du gå. Og spær. Ved jeg ikke. Det ved jeg. Faktisk helt godt gear. Jeg har kun fået protection. Bertil, prøv at finde en kiste, hvor der står noget ovenover, og så skal du spærre, hvad det er. Så okay, det er svært. Bertil. Den er svær. Er nogen her? Nej, ikke engang. Hvad er der herinde? Hvor er du? Svær. Bertil, der hvor vi er, der er Ja, der er pile, dem kan du åbne. Okay. Hvor er pile? Hvad for en er pile? Det. Hold over op, så siger jeg stop. Der, den sidste. Er det den hele? Er det den her? Wow! Og bare lige for, at det var lidt sjovt, så gik vi rundt. Så fandt vi ud af, at vi skulle gå rundt i en by, og så lave det. Jeg håber, at det gør det bedre. Eller sjovere for jer at se det. Ja, det var den, jeg ledte efter. Jeg ledte bare efter ting. Jeg har ikke engang fundet special endnu. Jeg kan ikke Punch? Hvorfor er der kun punch? 2 bu. Hvorfor er der kun power? Ej, jeg fik punch. Okay. Kan jeg ikke åbne? Nej, vel? Jeg fik Infinity med 64 pile. Hvad er der, Bertil? Jeg bruger den der. Bluse. Du har ikke nogen bluse. Bertil, den har du. Specielt. Nej. Patrick? Det må ikke være splash potions. Jo. Nej, der er ikke splash potions i. Okay. Jeg fik en regen, nice. Hjelm. Nu skal jeg hen og finde min hjelm. Det er de der, hvor du har 4. Den der. Instant health. Hjelm der. Hvad er det her for mad? Jeg fik en fiskestang. Godt, Bertil. Og en regen igen. Hvad var det, du fik? Norwegian. Vi kommer så meget til at tabe, Bertil. Hvorfor? Ej, så det er weakness. Og det er ikke engang splash potion. Jeg fik Infinity på 64 pile. Den har jeg åbnet. Jeg mangler maden. Og den er der. Det gør sådan, så jeg har uendelig pile. En stack mad? Den der. Det var poison. Nej, jo, det var gift. Bertil fik gift. Du skal ikke drikke den, Bertil. Hvorfor? Vi smider alle de dårlige potions væk, nu vi er færdige. Jeg har kun bukser tilbage. Hvorfor må jeg ikke drikke den? Fordi så får du gift. Er der egentlig nogen af jer, som der har diamantting? Ja. Yeah. Hvad sker der, hvis man Nej! drikker den? Og så får du gift, Bertil, og så bliver du skadet ned til et halvt liv.
Hvor finder man bukser? Det ved jeg ikke. Hvor, Hvad skal der ske? Jeg får poison og weakness. men hvor er der bukser? Jeg mig leder efter bukser. Jeg ved heller ikke, hvor. Yes! Og de er herude. Yes, mand. Niklas, prøv at se, hvad jeg vandt. Man kan faktisk lave en zombie ud af det. En zombie villager. Ud af weakness og... Yeah, man! Yes! I må ikke se mit gear. Jeg har set det nu. Jeg har set det nu. Og jeg mener det. Okay, jeg tror, at alt det her er klar. Er I klar? Nej, Bertil. Bertil er mange... Nej, Bertil, det der, det er ikke en kist. Bertil, det er ikke Men, sådan en key. Jeg vil så vente tilbage om lidt, så kan jeg lige Nej. gå igennem 3, og så kan jeg lige spectate nogle andre. Den er kis. Okay, Bertil, vi hjælper dig. Okay, Bertil, hvor er du? Han er herovre. Okay. Hvad er det for en, du har inde inde på server kist? Jeg vil efter... Så, Du vil finde en bue. okay. Ja, Så skal du gå herned, Ja. Bertil. Du skal gå den Hun vej. er herovre. Nej, Bertil, nu går jeg igennem 1, så du kan se mig. Her. Er du med mig? Følg med mig. Buen, den er herude. Jeg kan ikke løbe. Og jeg gør det. Hvad? Jeg får ikke den samme. Ja. Nej, ikke de samme ting på den, Bertil. Du kan holde over på den. Kraft. Flamme! Det er godt, Bertil. Hvad sker der så? Så kommer der ild i andre. Og svær, den skal jeg lige finde, så er jeg tilbage igen, Bertil. Hey, har han fået sko? Ja. Okay. Nej, det har du ikke. Bertil, sko er nede i labyrint, eller i... labyrinten? Nej, sko er nede i... Har du fundet bukserne, Bertil? Nej. Sko er nede i Jo, det har brønden. du. Jo, det har du. Bertil, sko er Jo, nede i Bertil, kom her. Sværet er herovre. brønden. Ja. Okay. Kom herover. Der er sværet her nu. Okay, hvad får Bertil? Jeg har Hold fået det i det. hånden, du får, Bertil. Så kan vi se, hvad du får. Ikke det Bertil, bedste. vores det er næsten lige godt. Mit det er lidt bedre end dit. Hvad er den der? Så, det er en hjelm. Det synes jeg så herovre. Her kan I se mit gear. Ja, Bertil, hjelmen. Er du med herovre, Bertil? Dem skal jeg ikke bruge. Der er ikke noget Der er herinde, ikke Bertil. Du skal den her vej. Du skal den her vej. Kom. Derovre. Her hjelm. Jeg mangler også sko. Ja, mangler du sko, den finder jeg lige. Ja, de er nede i brønden. Nå ja. Og Diamanthjelm! Bertil, du har fået den bedste hjelm indtil videre. nej. Jo, Enchanto. Det er den bedste. nå, men Bertil, du har fået den bedste hjelm af os. Bertil, du skal følge med mig. Hvad er det for en kige? Atyv. Bertil, følg lige med mig, Bertil. Følg lige med mig. Du skal over og tage den her kiste. Den her kiste. Ej, jeg synes altså, at... jeg synes, at Bertil, han skal få lov til at få den her kiste med de her dobbelt så mange keys i. Skal vi ikke sige det? Nej, så tager den meget længere tid. Nå, men det er bare Nej. fordi, at... Hvad må jeg få bifa? skal Bertil ikke få 2 gange af dem? Måske næste gang. Nej, vent. Bip, så er der bip. Så Sådan. han har fået en dårlig bluse. Så der får han en bluse. Så giv mig også en nyt svær. Alpen nåede, hvis du er bip. Giv ham en ny bluse. Og svær. Ja, Giv mig dem, så åbner jeg dem på. Nej, det kan du selv. Har han fået en... Bertil, kom med mig. Vi ser, når han er færdig med... Kig hernede. Jeg får de bedste sko. Har du? Må jeg gerne se? Niklas, prøv at se mit gear. Det er ret godt, ikke? Du skal lige gøre sådan her, Bertil. Sådan her.
12. Hvad må jeg få af sko? Hvad må jeg få af sko? Bronjestøvler. Ja, han får også nogle ekstra sko, okay? Hey Bertil, hvad er der på den sidste der? Det er pile. Så skal du finde... Den er lige der. Den er lige der. Sko. Og så kan vi ikke sige, at han får 2 ekstra special keys. Jo. Sådan. Hvor mange pile må jeg få? 16. Ej, han får også nogle ekstra pile, okay? Patrick, kan du ikke bare gøre sådan her? Patrick ser. Okay, jeg har jo ikke nogen. Ja. Det kan jeg også gøre. Så du vil have... Meget. Hvor meget mad har han? Han har kun 10, ja. Og så Bertil, du skal også lige have sådan en her, Bertil, til dem her. Okay, så det er det, han får ekstra. Niklas, jeg giver dig tingene. Og så tager lige... Bertil, vil du selv åbne dine nøgler? Og så Bertil her til den her. Nej, nu har han fået ting. No. Okay. Tag lige dit rustning på, Bertil, det du har vundet. Alle sammen tag lige jeres rustning på. Kan I lige jeres rustning på alle sammen? Okay, ja, jeg smider det dårlige ned i brønden. Alle sammen tag lige jeres rustning på det. Ej, skal vi ikke lave en challenge? Men, for mig og Niklas, der laver vi en Jeg challenge. mangler jo sko. Der skal man drikke alle sine potions. Jeg mangler jo sko. Jamen Bertil, Dem har du på. du har gode sko. Og så skal du også lige den der. Hey Niklas, Bertil, vi laver en challenge. Bertil, har du noget imod at bytte? Du kan få sådan en her, Bertil, hvis jeg må få din fiskestang. Du får den her. Den gør, så du får hurtigt liv. Men Niklas, vi laver en challenge. Og den gør, så du får hurtigt liv i 2 minutter. Vil du bytte? Hov, hans sværd. Han skal også have et nyt sværd. Okay, her Bertil, til den her. Og så får du også lige det her. Ja, men Niklas, vi laver en challenge. Vi skal drikke alle vores potions. Jeg har kun 3. Jamen altså, vi skal drikke alle vores dårlige potions. Ej, ikke weakness i 4 minutter. Nej, nej. Den har jeg også, Patrick. Ja, jamen, så smid den ud, fordi den er... Så smid lige din. Nej. Dupliker en poison til mig. Dupliker en poison. Ja. Altså, ja, så dupliker... Ja, sådan der. Skal vi gå hen i arenaen? Whoop. Jeg skal lige have min. Keys kamp. Sådan. Bertil, er du klar? Nej. Jeg tapede ham. Hov. Sådan. Bertil, vi siger i hvert fald, du ikke må drikke. Du må ikke drikke den der. Du må heller ikke drikke den der. Dem skal du bare lægge. Okay, så det er det. Okay, jeg er blå. Det var grøn. Okay. Og jeg går en punch 2 på min bue. Heal. Jeg healer lige os alle. Eller Niklas, skal du heale dig selv? Jeg har ikke vidst noget, så det er lige måde. Okay. Er I klar? 3. Vent. Heal. Sådan. 3, 2. Og hvor mange liv har man? 0? Ja, jeg vil drikke min først. Ja, men Okay, er I klar? Ja, keep inventory. Game... Nej, det skal vi ikke. Så man kan tage andre fordi ting. så gælder det også for hele serveren, okay? Hvad gælder for en? Okay, mig og Niklas, vi drikker vores pots, mens vi siger 3, 2, 1, okay? 3, Skal man også drikke dem her? 2, 1, nu. Au, det her, det gør faktisk ret ondt. Nej, au! For. Au. Please ikke nak mig. Dø! Ja, jeg dør. Au. Jeg har været helt nede på et halvt hjerte i noget tid. Au, sæt Bertil. Og jeg har ikke fået nogen gode pots. Au! Dø, Matter, dø! Dø nu, Matter. Dø med jer! Jeg har ikke flere pile.
Bertil, drik din... Det har du gjort. Ah, Nej! Hjælp! Hjælp. Jeg har en... det er en harming potion. jeg er fed. Nej, Du må altså godt bruge hans ting. Og må jeg? Ja. Så skal jeg løbe. Må jeg ikke få en chance? Jo, vi pauser lige, okay? Niklas. Smid dine ting, så TP'er Bertil til. Så tag de ting, der bliver smidt der. Sværere. Nej, han har fået sit sværd. Sådan, og det var det ikke. Nogle pile. Skal jeg også se. Jeg tager så også lige nogle pile. Jeg gætter bare alle de. Sådan der. Okay, er I klar igen? Nej, ikke endnu. Det er jeg i hvert fald. Du må ikke drikke nogen af dem der, Bert. Du må ikke drikke nogen af dem. Bertil, de der er dårlige. De der potions er dårlige. Okay, er I klar? Nej, ikke. 2, 1. Ups. Jeg går ikke efter Bertil fra starten af. Bertil er lige ved siden. Bertil har en virkelig OP bue. Min bue skadede et hjerte på Niklas. Den der punch bue dog. Ja, den der punch boo, mand. Ups. Okay, Bertil han får 3 liv. Skal vi Nej. Okay. Nej, Niklas han vandt, Bertil. Med fuld liv. Det var også en tæt kamp. Nej, men jeg er fuld liv. Okay, Okay, jeg tror vi slutter videoen af for i dag. Men ses. Bye.